Book 2 12 12 Drikkevarer Jeg drikker te Jeg drikker kaffe Jeg drikker danskvand Drikker du te med citron? Drikker du kaffe med sukker? Drikker du vand med is? Her er der fest. Folk drikker champagne. Folk drikker vin og øl. Drikker du alkohol? Drikker du whisky? Drikker du rom og cola? Jeg kan ikke lide champagne. Jeg kan ikke lide vin. Jeg kan ikke lide øl. Babyen kan lide mælk. Barnet kan lide kakao og æblemost. Kvinden kan lide appelsinjuice og grapejuice.